YouTube, og velkommen tilbage til en ny video. Som I kan se, så sidder jeg her med en pibeand, eller brun nakke, som nogen kalder den. I jægermunde i hvert fald. Og nu er det ikke bare en død and, jeg sidder med. Det er det jo selvfølgelig. Men den her, den har jeg monteret, eller udstoppet, om man vil. Og den har jeg udstoppet som dead mount. Og det har jeg lavet en lille video ud af. Jeg har sprunget i den her video, jeg har sprunget den del over, hvor jeg har pillet kroppen ud og meget af det snaskede, og egentlig hoppet dertil, hvor jeg monterer den. Altså hvor jeg sætter ståltråd i og en falsk krop og alt det her, og netter den til, så den ender med at se sådan her ud. Den her fine herre her skal hen og hænge som et udstillingsstykke til nogen, der skal lave noget udendørs vikingerelateret mad. Så det bliver selvfølgelig ikke sådan en nylonsnor, den ender med, at jeg skal hænge i, men det her, det er mere i tørre øje med. Så ja, jeg håber, I vil følge med, og så se lidt om, hvordan pibanddrikken her, den blev til en dead mount, som man kalder det. Hæng på. Ja, her der går jeg simpelthen i gang med føntøren. Skinnet har været, eller fuglen er blevet skinnet. Jeg har taget krop ud. Jeg har taget kødet fra knoglerne ved benen. Jeg har taget kødet væk fra vingeknoglen. Og sidst men ikke mindst, så har jeg også skinnet kraniet helt af. Som jeg så renser ved siden af, jeg bruger igen til montering af min fugl. Udover det, så har den været grundigt vasket. Og sidst men ikke mindst, så har den faktisk fået lov at ligge små 10 minutter i rensebenzin. Og det er rigtig, rigtig effektivt til at give fjerne et genskin og tage sig af noget af det fedt, der sidder i, der måtte sidde tilbage i fjerdragten, og små rester af blod og det slimende. Samtidig så gør det tørringsprocessen med fjerne rigtig meget hurtigere, så når jeg bruger den her føntør, så ser jeg også lynhurtigt en effekt. Nu har jeg speedet optagelsen noget op, så I ikke skal sidde og vente i 10 minutter, inden der sker noget. Man ser det efter relativt få minutter. Men processen med føntøren tager vel, ja, et kvarters tid rundt regnen for en fugl på den størrelse, inden at den er så godt som tør. Så det er noget, jeg bruger selvfølgelig med forsigtighed. Man skal virkelig passe på, og helst udendørs. Både på grund af, det er rimelig giftigt, men altså også fordi på grund af brandfare. Så man skal selvfølgelig behandle med omtanke og med gummihandsker osv. Men altså, når først skinnen ligger der, så damper benzinen egentlig forholdsvis hurtigt af. Så ja. Tja, der er godt gang i regnen, som man måske kan høre. Nu skal vi have wired vores fugl. Jeg har faktisk allerede, som I kan se, sat en wire i det her ben. Og så vil jeg, mens jeg lige har jer med her på kamera, så vil jeg sætte wiren i det næste. Man kan spise det til med en, men der har altså en. Det er
aggregat her lige ved siden af. Det kan jeg godt lide. Til en pibeand, der bruger jeg en forholdsvis tynd wire til benet. Altså jeg ville nok i virkeligheden også bruge noget af det samme til en krigand. Hvis vi er oppe i noget større end gråind eller lignende, så er det så selvfølgelig også dertil større wire. Det jeg vil bruge, så vil jeg bruge samme wire til fuglen, som jeg bruger til til gennemløbsstykket her, hvor jeg har sat min hals og min kranje. Men nu fik jeg den så langt. Normalt så ville jeg se, om jeg kunne skubbe wiren hele vejen rundt. Men i den her, den har fået skudt sit ben over, da den blev nedlagt i efteråret. Så ja, det komplicerer jo tingene lidt. Dog ikke mere end at det sagtens kan lade sig gøre, altså hvis den nu havde haft sådan et voldsomt benbrud, så havde det været noget ganske andet. Det jeg egentlig går ind og gør her, det er, at jeg stikker lige en ståltråd op mellem tæerne på den. Og så kører jeg den op langs med og finder den anden, så jeg sådan set laver en surrogatknogle. Det havde selvfølgelig ikke kunne gå, hvis det skulle have været en stående montering. Men i og med det dead mount, så kan man slippe afsted med lidt mere. Jeg klipper den af helt ind med. Så er den praktisk talt. Så er begge mine ben wired op her. Og klar. Og wire vingerne ind i masse op. Det kan man så diskutere, om det er en fejl. Men det er nogle gange den måde, jeg har valgt at lave mine monteringer på her. Så kommer vi til det der. Og lige der. Så kommer vi til det øverste del af knoglen her. For det kød, jeg har taget fra. Lige så meget man har puttet ind, eller lige så meget man har taget ud, skal man som udgangspunkt også putte tilbage. Så igen, der bruger jeg mine flot mandlige redskaber, der
forsvinder. I hvert fald, når jeg ligner, at jeg skal bruge dem sådan. Og det er egentlig mest for at give noget fylde i vingen, sådan at fjerne, når jeg putter det her tilbage, og når jeg putter en krop i og ligger det op af kroppen og så videre, så vil det jo ligge sig, som det skal. Det er i hvert fald filosofi. Jeg tager lige lidt mere borax. Det kan man simpelthen aldrig have nogensinde, som det har brugt meget af. Og så går jeg videre til den næste. Ja. Så skal vi have vores krop her, som jeg har lavet af engang isolerings. Skub, hvad man vil. Jeg har markeret på skummen, hvor de her ben de skal sidde. Og det her, altså det der med at lade benene sidde, det er så primært noget, jeg gør ved en deadmount. Havde jeg ville lave en stående, så havde jeg taget benene helt af. Og så sætte dem tilbage op igennem skinnet. Fordi når man gør det på den her måde, så begrænser det altså sådan frihed i forhold til at sætte dem på plads. Men jeg sørger for, at de er rimeligvis over for hinanden. Så. Så tager jeg lige min tang. Trykker den ned i skubben, og som man nok kan få en fornemmelse af, så kan det her skub, det kan ikke holde til hvad som helst. Så det er en lidt opfindelig proces. Vi skal have det her ned igennem. Jeg håber, I kan se. Jeg har lige sat den her på, for at min wire ikke prikker hul. Og hvis jeg undrer jer over det her husholdningsfilm rundt om halsen, så er det men for at facilitere at kunne slide det her stykke ned igennem. Fordi skummet, jeg har brugt til halsen, det vil skabe friktion på vej ned igennem halsskinnet. Det vil jeg gerne have fri for. Så er jeg simpelthen igennem, uden at der var nogen videre dramatik i det. Så kan jeg tage mit stykke af her. Og jeg har jo så lavet et hak. Og det er meningen, at den skal gå i. Det gør den også. Den tid, og så kører det her faktisk ret fint. Det er jeg glad for. Nu kommer wiren ud. Det er så fint. Jeg vil gerne have mit hoved til at dreje en lille smule til siden. Det kan jeg jo så allerede få på plads nu. Nu er det så, at jeg skal sørge for, at der ikke er noget, der kommer i klemme.
og at skin peger den rigtige vej, og nu er en sådan en pibandrik, den er jo rimelig taknemmelig, fordi den har været blis. Det kan selvfølgelig være lidt forsigtig med skinnet, men går ikke i stykker ved hvad som helst. Så. Og man kan der på et eller andet tidspunkt begynder at gå noget af falde fjer fra, fordi at der sidder en lille bitte smule af derinde. Så det er og i modsætning til næsten alt andet i sådan en fugl her, hvor du kan komme til det, der altså det er svært at få renset helt af, så jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at begynde at bruge flaskekranier. Og man kan købe dem. Men de gør altså også, at ens monteringer bliver halvanden gang dyrere, end de behøvede at være, fordi de, dem, der laver dem og selv, ved selvfølgelig godt, hvad de vil have for dem. Det forstår man jo måske godt, men det gør også motivationen for ligesom selv at lære det noget større, vil jeg sige. Så. Sådan. Så er han ved at være på plads. Det næste, der sker, det er, at jeg tager sådan noget her. Det er, hvis man på nogen form eller måde er i tvivl, så er det kontakten. Og det, der så skal ske nu, det er, at jeg limer skinnet tilbage på kraniet. Stille og roligt hele vejen rundt langs stenen.
Og I kan måske, det håber jeg i hvert fald, I kan få et indtryk af det. Det synes jeg jo bestemt, det gør et eller andet. Så blev der så sygt. Det er med en lædernål, og så er det noget alakina-tråd, noget rimelig solidt tråd, som kræver en del for bare lige at knække. Så det er faktisk fugleskind, man skal passe mest på med. Det er ikke noget super specielt med stingene. Jeg syr egentlig bare stille og roligt, og så med et forholdsvis tætte sting, sådan at skind pænt bliver trukket sammen. Og så længe man har sørget for, at ens krop passer til fuglen, jamen så skulle det helst ikke være et problem at få skindet syet pænt sammen hele vejen op. Jeg bruger lige lidt tid på at nette den her. Jeg bruger simpelthen fingrene, og så bruger jeg en god lang knappenål. Den bruger jeg også, når hvis nu for eksempel de her dækfjer, hvis jeg gerne vil have, at de bliver på en bestemt måde, så tager jeg simpelthen og stikker en i igennem skinnet og ind i kroppen bagved. For så er det med til at holde skinnet på plads. Ellers så bruger jeg malertape, som jeg forsigtigt sætter om og sætter på en måde, så de er til at få af igen, uden at smadre fjerne fuldstændig eller rykke nogen af. Du skal selvfølgelig huske på, at det er en dead mount, så ja, den skal se godt ud, hvis den hænger i en vildgalje på i en jagtstue eller lignende. Men en død fugl har jo ikke alle fjerne helt i orden. Så det er lige med at finde den der gyldne mellem mig. Så, men vi er stille og roligt ved at nå i den rigtige retning. Så, det er jo bare, hvor meget arbejde man har lyst til at lægge i det. Ja. Ja, det var så min første udstopningsvideo. Jeg håber, I har givet dig at se med indtil nu, og hvis I har, så tusind tak for det. Det er super fedt. Jeg håber, I kan lide det. Jeg håber, I synes, det fordi fortjener en tommel op. Det er en af flere ting, som jeg går og nørkler med i min fritid. Og det er en forlængelse af, at jeg går på jagt og gerne vil bevare nogle af de her fugle, jeg nedlægger og bruger dem til forskellige ting. Så, men jeg vil også skynde mig at sige, at man skal huske, inden man giver sig kast med sådan noget her, at man skal holde sig til arter, der står på jagttabellen. Så, men stadigvæk, jeg synes, det er super fedt, at jeg kan dele det her med jer. Og jeg håber, at det kunne være noget, I har lyst til at se mere af. For jeg har en hel del ænder i fryseren, jeg tænker at gå i kast med. Så giv den en tommel op, subscribe, så er I helt sikre på, at I ikke går glip af det, hvis der kommer mere, eller når der kommer mere. Og kommenter endelig, hvis I synes, at hvis I kan lide det, I ser. Så indtil vi ses næste gang. Hej.